Hej folken, og velkommen til Monster Gaming. Ved du hvad, jeg valgte lige at optage en video mere, fordi jeg blev da selv nysgerrig, hvad det derovre var. Så det var det her, vi snakkede om. Der var også den der med 5G, den tror jeg er meget sjov. Nu skal vi lige finde rundt på kortet her. Så der er også noget med et kompas, der er noget med, at man har noget tid, og så skal man finde nogle punkter og sådan noget. Der er alle mulige sjove ting, udover bare at have sted med den der. Den bliver jeg da nysgerrig over, hvad det er. Vi ser, hvad der er. A new Winterfest challenger has entered the game. We're gonna have some serious fun. But I sure hope you're an improvement on the others, because they stunk like garbage. So, you know what I did? I took him out. Yeah-ha-ha! And if we get a chance to duel, then kapow! I'm gonna smash you and that scoreboard to pieces and make you my new high score! Yeah-ha-ha-ha! Four rounds, four challenges. All you gotta do is beat them one after another. Then we battle like arch rivals turned best friends, Ronnie and Kendall, in my favorite fighting game of all time, the 32-bit classic, Backstreet Brawler, Super Awesome Championship Special Collector's Edition, Part 2! Yeah! Woo, baby! Yeah, hold da op. Men lad os se ad, hvad der er. Er jeg på kæld? Skal jeg være på kæld? Det skal jeg måske. Ninja can handle this speeding sled. You are not a ninja. Åh. Ej, jeg er sgu ikke nogen ninja. Klask. Skal man være... Ja, det er kun kæld. Der er ikke noget at gøre. Vi må på den igen. Den skal vi da nok klare. Se her. Ingen problemer her. Let's see if you can do the same in the next trial. Hopper den så selv videre til den næste? Ja ja. Det gik da meget godt. Prøver vi den næste? Der er vi på snowboard. Det var da dejligt. Hvad skal vi så her? Der er fart på. Og så skal vi have alle de her. Vi har tid på. Ah, det var ikke lige hvad der skulle ske. Så er det ikke sikkert, at vi når den. Kom så. Det skal vi da nok nå. De der er egentlig ikke så svære. Vi prøver at gå videre. Se hvad der sker. De er sgu meget sjove. Og på kælk igen. Igennem det her. Okay. Ja. Så jeg skal bare falde og score så mange point som muligt. Okay. Jeg er noget lidt fjollet, ting de har fundet på. For ligesom at lave en lille DLC til spillet. Det var så meget nemt. Mærkeligt. Ja. Hvad skal vi så? Så har vi et banankostyme. Ej. Jeg har så ikke lagt mærke til, om vi har kostymer på det andet. Så jeg skal score 2.000 point. Det kan vi da godt. Nu kan jeg da score langt højere. Det der jeg troede jeg var en rampe. Så, fuld fart her. Så laver vi lige et hop her. Okay, den syrer vi så. Det går ikke skide godt. Det er kun 2.000 vi skal lave. Ja,
Han vil ikke, det er ikke altid, han lige ved, som jeg gerne vil. Sådan det. Og så har vi vores penge. Så vi skal bare nå til linjen. Så er vi vundet. Det burde kunne lade sig gøre. Og den der. Og så kommer der et stort hop her. Whoop. Og vi er mål. Jeg ved ikke, hvor mange han egentlig... Det lå jeg ikke lige mærke til. Hvor mange han sagde, der egentlig var. Boss. Det er måske den sidste. Det er på tid. 1, 32, 93. Your face, my board, all kinds of messed up. And don't let the stupid suit fool you, because I'm fast. Like a mongoose. If a mongoose and a cobra had a baby, that's how fast I am. Like, really fast. Now, we duel. Backstreet Brawler style. Oh, oh, hold det fæber, ser jeg ud. Nå, så skal vi se, om vi kan være hurtigere end ham. Det er jeg ikke sikker på, at lige så nemt. Time to face the master and witness my super awesome special moves on the powder. Ja, det er lidt svært, når de er blevet ved med at komme frem. Og hvis han ikke styrer det overhovedet, så får vi da travlt. Så det kan godt være, at jeg skal genstarte den. Det tror jeg. Det her, det bliver nok, hvor du lige klipper, så eller spoler lidt med alle de gange, jeg skal prøve. Fordi det kommer nok til at tage et par gange. Ja, det er da nærmest umuligt, sådan de kommer jo alle steder. Lige foran en konstant. Okay, hvis man falder, så du må ikke falde en eneste gang. Det er nærmest umuligt. Det var sjovt, at de andre skulle være så nemme, og så den her. Sådan helt vild. Men det, jeg tænker, det er umuligt at nå til den tid, mand. Altså. Ja. Jeg tror lige, det var stoppet. Jeg kan ikke se, hvordan man skal kunne... Okay, jeg er næsten dernede. Og så hurtigt er jeg heller ikke været. Okay. Var det tilfældigt, jeg nåede det lige præcis? Eller... Det var da helt vildt. Er lige præcis noget. Nu nåede vi ikke gå til den næste. Well, I'll let you see for yourself.
Så det var ikke den sidste. Der er mange af dem her, åbenbart. Check it out, Harmony. Looks like we got ourselves another Winterfester. Looking to kick it Fratelli style. Fratelli style. LMFAO. What do you say, sis? Let him in or kick him to the curb? This one looks like they like to party hard. Let him in. Can't be any worse than that last guy. Last I heard, he was on the way to the emergency room. No way. Yes way. Don't drink and ride. Ever heard of the world's famous Fratelli Winterfest survival guide? Four hella cool trials guaranteed to blow your mind and transform you into a true party monster. If you can beat him. Feel like giving him a shot? Well, duh. Of course they do. Let's just get this friggin' party started. Ja, yeah. Må vi prøve på kælk igen. Like all the great frat party games of our time, the key to surviving Whoa. This sled ride is stamina. Det var ikke sådan man survivede. Så prøver like vi igen. Åh, flot. Hey, det er lidt skidt, hvis man trykker på pause, så stopper den, fordi kæk den kommer lige ind, så trykker jeg pause. Og det var nok til den stoppede, det er sådan lidt. Det er mærkeligt. At man ikke kan det. Det er også ham, I kan høre i baggrunden, hvis I kan høre noget. Må jeg heller ikke falde, fordi sådan godt nok svær. Må jeg se en gang. Jo, det måtte jeg gerne. Jeg må bare ikke finde nok et af, tror jeg. Og der er ikke tid på, så... Der er lige lidt rolig her. Wow. Noget af fed kælketur at prøve i virkeligheden. Måske bare lidt farligt. Sådan der. Og... Checkpoint mere. Sådan der. Og... Ah, der var lige tre. Men jeg røg ikke helt ud. Jeg skal bare lige falde ned. Og den der. Og videre. Og den der. Der er mange. Godt nok en lang bane. Yes. Ved du hvad, jeg tror vi tager en mere. Og det tror jeg bliver den sidste. For jeg ved ikke hvor mange der er. Okay, jamen så kom vi også ud i faldskærm. Så kan I også se det. Eller parachute eller hvad det hedder. Pau. Flyvning. Jeg ved ikke hvad det hedder. Der er ikke lige så meget action. Der er noget med de pile der. Det er vinden og sådan noget. Så skal vi se hvor vi så skal hen. Og så kan man også godt svinge lidt rundt sådan der. Whoop. Og nu bipper det over det hele hos mig her. Telefon og kægten og... Fordi hvis vi kommer for langt ned. Så det kan godt være at vi kommer for langt ned nu. Og se, der kommer de ind, fordi det er mellem klipperne. Det kører fint, det er bare videre. Det er meget stille og roligt, sidder bare her. Trykker lidt ned og op, det er egentlig ikke så svært. Den der op, vi skal have næste gang, ja. Man ligger for lidt vind lige her, det ser sådan ud. Jo jo. Og hvor skal vi så hen? Så skal vi nedad. Åh, den der. Det var lidt stille og roligt. Åh, oh, ned. Ned. Ikke for langt ned. Jeg ikke at falde ned lige inden. Godan der. Så ja, så kan man kan nemlig godt gøre sådan her. Hov, vi har et uopdaget område herovre. Så skal vi lige over til. Fik vi opdaget det, for nu blinker det ikke mere.
ser sådan ud. Vi kigger lige, om der er andet uopdaget. Ser ikke sådan ud. Ser meget sjovt ud. Jeg synes, det er sjovt, når de laver sådan noget. Altså, så længe de ikke ødelægger spillet med det. Altså, her er det jo bare en del, man kan spille. Hov, jeg tror, der var mere uopdaget. Så synes jeg, det er fint nok, man laver sådan noget. Nej, det, jeg tror, det der ligesom er streger ved ude bag i, det er uden for, for verden, eller hvad man kan sige. Så der er nok ikke noget med her. Ready to land LT. Det må være den der. Den der. Den vi kan lande. Okay. Jeg forsøgte heller ikke rigtig godt, synes jeg. Så vi tager lige en lille rusjetur. Og den der. Og så kigger den over på den der. Jeg tror, det var det for denne gang. Og så må vi se, hvad der gemmer sig mere af de her sjove baner. Som tror jeg, vi skal have nogle flere af. Kan I have det godt derude? Hej, folkens.